Okay, så det her det er vores første officielle testforsøg. Vi har sat strøm i dem alle sammen, sat dem alle sammen til, de forskellige printflader. Og indtil videre, der måler vi et signal på samtlige af dem. Så nu har vi tænkt os at teste ved at prøve og selvfølgelig tage og dreje potentiometerne for at se, om det også drejer motoren. Så hvis vi drejer den første, så ser vi, at der bliver drejet her. Den kan vi lige sætte over som nummer 1. Det vil sige, at den virker. Så prøver vi at dreje nummer 2. Nu ser vi også drejer. Hvilket også betyder, at den virker. Er det okay, at jeg totalt smadrer? Vi kigger på nummer 3. Så ser vi også en dreje. The hardest choices require the strongest will. Kigger på 4, så ser vi også, at den virker. The universe's scales tip toward imbalance. Og nummer 5 ser vi også virker. Og så er den sidste. Det er vores håndled. Den ser vi også virker. Så vi kan konkludere, at alle motorerne virker med signaler.